Hej, mit navn er Umid. Jeg er PhD-studerende på Institut for Klinisk Medicin og afdeling for hjertesygdomme på Aarhus Universitetshospital. Jeg er lige nu i Københavns Lufthavn og på vej til Padova, en by i Italien, hvor finalen i den internationale 3MT-præsentationskonkurrence finder sted, hvor jeg er blandt de tre finalister og skal duellere mod en PhD-studerende fra Holland og en fra Spanien i, hvem der har Europas bedste 3-minutters præsentation. Det glæder jeg mig helt vildt meget til. I kan følge med online, hvor det bliver streamet live på fredag kl. 10.45 og se, om jeg kan nå en sejr med hjem til Aarhus.